Ajax København. Ja, U10-drengene fra Kolding stiller op som følgende: nummer 1, Nikolaj Christensen, nummer 7, Christoffer Krog, nummer 9, Tobias Thøgersen, nummer 11, Victor Christensen, nummer 12, Thomas Ibsen, nummer 33, Andreas Thomsen, nummer 38, Nikolaj Petersen, nummer 67, Mikkel Andreasen og nummer 99, Frederik Andersen. Holdansvarlige for Kolding er Ole Andersen, Martin Christensen og Alexander Torsveld. Ajax København stiller op som følgende: Kieran Vibo Martin, nummer 2, Mikkel Løve, nummer 3, Magnus Kvist Frivo, og nummer 7, Simon Holbæk Spægt, nummer 8, Benjamin Baskær, nummer 10, Per Weide Larsen, nummer 11, Lukas Kvisten, nummer 13, Tommy Valtoft Sinan. Holdansvarlige for Ajax København er Peter Jensen og Anita Christiansen. Så velkommen til Ajax København. Det store tillykke til Ajax København. Åh, hvor er det flot! Det er godt, Benjamin. Vi gjorde det. Stort tillykke til Ajax København. Du er i morgen. Stort tillykke til Ajax København. Du er i morgen. Ja, vi fik ikke over målet, som skal holde under, og til det op på midten, lige lidt mere. Det er en halv minut på midten af banen stadigvæk. Det er sådan, at IPA siger kort fejler, og Ajax kan ikke så komme ind lidt på banevejen.
Det kan bare ikke gå hurtigt nok. Det var godt. Og han sejrer i U10-drengklæden. Ja, spiller nummer 11 fra Ajax, Lukas Kirsten. Stort tillykke til Lukas. Og så mangler vi bare at tage til holdkurset ved et forår her uger i målet. Og okay, modsat.